Hvad så der alle sammen, og velkommen til nogle video. Jeg hedder som altid Kevin Pedersen, men det ved I selvfølgelig godt nok. Det er lidt over to uger siden, at jeg har uploadet en video sidst, og nu skal jeg lige til at sparke mig selv i røven her, så vi kan komme i gang igen. Jeg tænkte på, at jeg kunne gennemgå sådan min udvikling på YouTube, altså sådan igennem flere episoder, fordi det kan være, at der er nogen, der kan lære noget af det her, ikke? Og så kan det også være, at der kommer noget baggrundshistorie, som der er muligvis interessant at høre, det må vi se. Det går i hvert fald an på, hvad jeg kan huske. Og vi går helt tilbage til den allerførste video, jeg har lavet. Jeg hedder Sydney. Det var klart. Ja, det kan være sjovt at se tilbage på sådan nogle ting her. Og min allerførste video, det var jo, hvor jeg har vundet en kop fra en livestream for rugby for... Det må snart være 2 år siden, må det vel være jo. Jeg kan huske, Rockby, han sådan sagde på den der livestream der, hvor det var, man kunne vinde en kop, at en af dem der, som jeg vandt på, som I så et klip herfra, var, at man kunne lave det sjoveste meme, og det var, ja, surprise, det var det, jeg vandt på. Og så var det, at han sagde, at man kunne lige lægge billeder af det på Instagram eller sådan noget, så sagde jeg, at jeg vil lave en hel video på det. Og det er jo simpelthen også sådan fair nok, ikke, og hvor meget kan forvente af den første video, man sådan laver. Og jeg kan faktisk huske, jeg var ret stolt af, at jeg faktisk endelig har fået givet mig til at redigere en video og så videre. Jeg kan da huske Kim489, ham snakkede jeg faktisk med, inden jeg lavede YouTube-videoer. Og han faktisk roste mig for redigering og det hele, men jeg havde også sådan redigeret sådan lidt i forvejen, men nu er jeg bare blevet endnu bedre til det, efter jeg begynder at beskæftige mig med YouTube jo. Så ja, det kan man jo sådan sige, det her det er grundstammen for min kanal, den her video her, hvor jeg fortæller, at jeg har vundet en kop fra en livestream, Rockvis livestream, Rockvis jule livestream var det faktisk, nøjagtigt. Og det, jeg kan bare mærke, at det her det bliver bare akavet at se tilbage på, hvor man første gang så snakker til et kamera. Og jeg kan huske, at jeg vist har misforstået et eller andet med mit program, fordi at, jeg kunne vist ikke hente det ned. Jeg kan ikke lige... Det er jo lige meget. Men så var det, at jeg prøvede at benytte min telefon, fordi jeg nok havde det der iMovie på min iPhone der. Og så var det, at jeg prøvede at filme med den, hvor den stod på et... stod den på et stativ? Har jeg et stativ til? Jo, jeg har et mobilstativ. Og jeg kan bare huske, at jeg prøvede sådan... Hej alle sammen, og hej og velkommen til... Den. Og det var bare sådan akavet at prøve at give sig til at snakke første gang til et kamera. Og det... jeg kan... Så endelig da jeg endelig fik sparket mig i gang til at snakke til et kamera. Jeg kan huske, at jeg var stolt af, at jeg endelig kunne sådan... At jeg sådan følte, at okay, nu er sådan i gang. Og det er også det, alle der prøver sådan at snakke første gang til et kamera, det går nok ikke lige så godt, som man sådan udvikler sig hen til jo, selvfølgelig. Altså, som det ligger i ordet, udvikler sig til. Yes. Og skal jeg bare prøve at se det. Hvorfor gør jeg det der? Ja, jeg tror nok, det har været, fordi jeg vil have sådan en, jeg ved ikke, en form for naturlig opstart eller et eller andet til videoen. Nu har Sia så ikke noget lige indtil videre her jo. Men ja, I don't know. Men jeg kan godt lide sådan musikken, den sådan kører sådan i tak henop. Jeg kan godt huske, at jeg søgte på sådan noget chill, hip-hop beat-agtigt noget. Jeg kan godt lide det faktisk, altså man kan høre musikken den du-du-du, sådan helt op med, mens jeg sidder og åbner og drikker en solvand og så videre. Jeg kom også til at sige, at det der med mobiltelefon, jeg kom ikke frem til at sige, at jeg droppede med det der med at filme på mobiltelefon, fordi jeg simpelthen ikke turde sådan at sidde og snakke til kameraet. Jeg opgav det sådan vist. Men her, der bruger faktisk mit kamera, som jeg faktisk også har nu. Yes, et Sony A500. Det er faktisk det, jeg sådan har filmet alle mine videoer med. Men ja, lad os komme hen til, hvor jeg snakker. Hej, jeg hedder Kevin Pedersen, og jeg er blevet roastet af Morten Laursen. Kevin Pedersen, han siger, kan Morten Laursen roast mig? Kevin Pedersen? Det kan jeg godt. Hvordan ser han ud? Jeg skal bruge lidt materiale der. Gå til kanalen, I guess. Kevin Pedersen? Jeg har en kat. Din pande er større end min hår for fremtiden. Så det er. Det kan godt være, at jeg har stor pande, men du er værd for is i morgen. Det vi skal snakke om, det er, at jeg nemlig har vundet den her kop. Åh, dammit.
Altså, det er sjovt, at klippet og sådan, ikke? Altså, men der, man kan bare mærke, der er overhovedet ikke... altså sådan, som jeg sidder og snakker nu, ikke? Og der er ikke rigtig sådan noget følelsesmæssigt, eller hvad vi skal sige. Der mangler lidt mere pondus i hvert fald. Det, vi skal snakke om i dag, det er, at jeg har vundet den her cup. Og man kan bare sådan se, ikke? Op med, at, altså, jeg sådan tænker sådan inden, hvad jeg sådan skal sige. Altså, det gør mig sådan altid med, at jeg kunne godt sådan have klippet sådan lidt i det inden. For bare se, vi gensætter lige her. Det, vi skal snakke om, det er, at jeg nemlig har vundet den her cup. Høj. Jeg taler så... forsigtigt til kameraet, og jeg tror også, det har noget at gøre med, at jeg måske også var bange for sådan, at naboerne kunne høre det ud på gang eller sådan noget. Men igen, jeg tror alle, de har det sådan her. 100%. Men det er bedre til at snakke til kameraet, jo mere man gør det, og så videre. Men jeg tror, det var vel nok for den her video, egentlig. Nej, faktisk ikke helt, fordi at jeg glemmer nogle ting, som jeg sådan rigtig gerne ville have med. For eksempel, at Udix Gaming, han var med på den her livestream. Jeg nævnte sådan, hvem der sådan var med. Og det glemte jeg, det så jeg, mens jeg sad og redigerede. Så jeg gik bare sådan op på loftet, fordi jeg nemlig havde sådan 2-etagers lejlighed. Og det var sådan blevet mørkt til, at jeg kunne... op til sådan det samme sted hen igen, så jeg gik bare op på loftet, og så optog jeg der, og så fik jeg sagt, hvem der mere var med. Jeg glemte jo sådan at nævne, at holdet der bestod af i Rockbys 24 timers livestream. Det var som sagt i hvert fald Morten Laursen, så var det jo Moller, Holst. Udex Gaming kom også med ind over og fik sad og spille Fortnite sammen med Rockby. Og så gav Rockby også en masse scenarier til Gulddennis, som Gulddennis skulle prøve at forklare sig ud af. Jeg tror, det var noget af den stil. Og virkelig, der skete noget i den der 24 timers livestream hele tiden. Altså. Ja, i forhold til mine taleevner til kamera dengang. Nok om det. Som I hvert fald kan se her, så er der i hvert fald stor forskel på, fra hvordan jeg var dengang, og hvordan jeg så blev til nu. Og det kommer nok også til at ske sådan for de fleste mennesker. Men for det meste er det rigtig god til noget, før man har prøvet det sådan op til flere gange. Og man kan også sådan se, at jeg sådan klipper meget mere i, når jeg snakker, end hvad jeg sådan gør nu. Fordi jeg sådan aldrig rigtig sådan var god til at sådan at snakke til kameraet. Der er klippet sådan noget i her, også fordi at jeg nogle gange sådan optager det i bidder. Jeg sidder faktisk også og redigerer det, mens jeg sådan optager den her video samtidig. Og jeg gjorde også sådan nogle gange, når det var, at jeg lavede sådan vejrtrækning og sådan noget. Det klippede jeg ud dengang. Det gør jeg ikke sådan rigtigt nu. Jeg ved ikke, jeg synes bare ikke sådan om det dengang, men jeg kan godt sådan se, altså hvis der er sådan, man har talepause og sådan noget der, så virker det også sådan mere naturligt, mens bare sådan klip. Eller sådan her. Hvad så? Lige nu, jeg klipper i hvert fald sådan rigtig meget i det. Som I kan se. Tudalu. Ah, okay. Stop. Nu kan jeg se, nu har lige været sådan et klip her igen, og det er simpelthen fordi, at nu er jeg færdig med den der sætning, jeg vil sige lige før, så man sådan kunne huske overhovedet, eller hvis man nu sådan freestyler det, hvis man ikke har sådan har skrevet manuskrift, så kan man lige sådan trykke stop på optagelsen, og så kan man begynde på en ny, hvor man så vil fortsætte, hvad man vil sige næste gang. Og det er ikke sådan, at jeg er helt perfekt lige nu, hvor jeg ikke kan snakke sådan uden at lave tænkepauser. Der er sådan nogle gange, hvor jeg lige sidder og sådan... Og så fortsætter jeg lige sådan igen, ikke? Og det har jeg gjort i den her video her. Men i de fleste tilfælde ved mig, hvis det er sådan, at jeg har brug for sådan en tænkepause og sådan noget der, det er fordi, jeg sidder sådan helt alene. Hvis jeg for eksempel er sammen med Jon og Jannik, eller optager podcast sammen med Mads, eller nogle helt andre YouTuber, ikke? Og så har jeg ikke sådan brug for sådan, hey, nu skal lige overveje sådan en tænke og sådan noget der. Fordi så kører du sådan en ping-pong, ikke? Og det er også sådan med vlogs, altså der gør jeg det sådan overhovedet ikke. Der får man sådan... Det er sådan, hvad der sådan foregår og så videre. Det er mere sådan, hvor man laver sådan nogle, for eksempel sådan en video her. Og nu snakkede jeg tidligere om det der med at trykke stop optagelse. Altså det er selvfølgelig så måske sådan træls, hvis det er sådan, du har et kamera som det her. Fordi hvis du for eksempel står på stativ, og du går hen og trykker stop optagelsen, så kan du muligvis risikere, at du kommer til at rykke lidt med stativet, som den står på. Så det er også derfor lige nu, der bruger jeg mit webcam, for at se, nu kommer der nemlig et klip her igen, fordi jeg lige skulle huske på, hvad det hedder. Det var et Logitech 920-22, eller hvad det hedder. Og der kan jeg nemlig gøre her, kan nemlig trykke stop på optagelsen ved at benytte mig af musen her. Så er det selvfølgelig meget nemmere. En anden ting, jeg også sådan gør for at holde fokus på, hvad jeg sådan skal sige, det er, at jeg benytter mine hænder. I lægger nok mærke til, at jeg sådan bruger sådan nogle håndbevægelser. Og det er nemlig min måde at gøre det på, i stedet for, hvad sådan jeg gjorde førhen, hvor jeg bare sad sådan...
Og så kommer sådan i tanke om, hvad jeg sådan skulle sige. Så derfor, håndbevægelser fra min side af, det er i hvert fald det, der gør, at jeg sådan holder fokus på, når jeg sådan snakker. Så ja, jeg tænker, at det var vel det. Jeg håber, I fik noget ud af den her video her. Og som sagt, der kommer nogle flere. Og hvis der er, at man godt kender til det her... som jeg nævner her, så kan det jo måske også være underholdende nok bare at høre sådan arbejde bag videoen og sådan. Jeg ved ikke, hvad det næste bliver. Jeg var heller ikke helt klar over, hvad det her det ville blive til. Jeg tænkte sådan, at jeg ville gennemgå med sådan mine tre første videoer. Men jeg tænker, at det er fint nok, at I hører, hvordan jeg sådan klipper i det og sådan. Og jeg tænker også, at der nok også vil komme videoer, hvordan jeg redigerer og så videre, ikke? Og, men ja, jeg håber, I har nyt at se med på den her video her. Så er der ikke så meget andet at sige. Moin!